I dag må vi kun spise tankstationsmad i 24 timer. Det betyder, at alt hvad vi indtager, det skal kunne købes på en tankstation. Jeg har taget Daniel med, og jeg har taget Kræve med, så lad os bare hoppe ind på Circle K og få noget morgenmad. Woohoo, det har vi ikke spist endnu. Barbara. Så er vi med nogle pøllehorn, nogle eller okay. Hvor er vi henne? Klokken er jo 10 om formiddagen, så jeg tænker, at pøllehorn er... jeg tror, jeg skal se, om der er noget morgenmad. Hvad tænker du? Jeg skal have en af hver. En af hver? Der er jo tre solovand der for 39, så kan vi lige få en hver der. Up. Skal du have en prime eller hvad? Skal den grønne bestemme? Den her? Ja, grøn er god. Jeg har ikke prøvet en prime før endnu, men i dag skal det være dag med jer, boys. Vi ser, hvad den kan, ikke? Lad os se, hvad den kan. Whoop. Ja, ja. Er du YouTuber? Ja da. Er du YouTuber, ja? Oh, det er rigtigt. Jeg har set dig før. Hvor prime her. Ja, ja. Ja. Hvor prime den? Den er der. Ja, den er. Prime den er over. Det tror jeg på. Vi skal også bede om to breakfast brioche. Og hvad skal du have? En grillet panikylling. Og en kanelsnor. Ja, det skal yes. Vi også have. Skal, det er jo første intention af prime her. Okay venner, jeg har ikke smagt den her prime før. Jeg ved godt, jeg er en late bloomer. Ligesom at drikke en god vin eller en kaffe, eller man skal lige have aromaen først, så den... What? Den er frisk, det er helt sikkert. Og så... kommer du rundt? Den er sød. Den er frisk. Den er meget sød, men den smager faktisk godt, vil jeg sige. Men det var den her, jeg anbefalede jo. Det er også den bedste. Hvad siger vi her? Breakfast briochebolle fra Circle K. Ret. Hvad siger du til det? Den smager godt. Mm. Helt perfekt stegt bacon. Jeg kan jo godt lide sådan lidt slatten, våd bacon. Det minder næsten om sådan en McMuffin, man kunne få på Mac'en i gang med. Ja. Skater fra 1-10? Jeg giver den 8,5. Jeg er nok nede på en 7'er, faktisk. Okay. Ja. Men jeg kan godt se, at Jesper han er sulten også. Sulten dreng på 8,5, ikke? Så er du fatshamer mig lige nu, eller hvad? Jeg har været lidt fræk her. Jeg har jo fået en grillet panini med kylling, venner. Helt tæt på mikken, så lige kan høre. Ja, den knaser den her. Den er virkelig god. Den er virkelig god. Det skal jo heller ikke snydes. Det er dog ikke køkkenhunder med, men jeg har jo en svaghed for de her bad boys. Du tager lige en bid for jeres skyld, men så spiser lige den der bad boy først. Ja, altså smagen er god på den her, men den er ja, den er også lidt tør, ikke? Det skal jeg nok være ærlig at sige. Det er ikke ligesom Junos ud på Østerbro, hvor man lige får en lækker en kanelsnore eller et andet, men altså smagen er god, men ja, den er også tør. Vi spiser lige vores morgenmad færdig her, og så vender vi tilbage, når vi skal have noget frokost på et tidspunkt. Vi har filmet content i et par timer, og nu er planen, at vi skal ud og have noget frokost. Planen er, at vi lige kører op og rammer Q8. For lige at prøve en anden tankstation, og så ser vi, om vi kan få noget lækkert der. Du ligner en, der er på vej til Nørrebro eller noget andet. Ja, det er også bandekrig i tiden, ikke? Skal du ud til at tage brødrene bag trammer lige afleveret og har hvad har vi der? Der har vi lidt. Der skal vi ind. For alt jeg gør. Gør det for mine børn. Kissy! Har Kissy børn? Nej, de lige har. Pæses nu, vi går ind på Quick to Go Q8. Se hvad de har, om det er lige så lækkert som Circle K, det her, men... Jeg elsker, at det her bare er din YouTube. Ja, ja. Stop lige på dig, Vinke. Hej. En chili cheddar ville være godt. Chili cheddar, skal vi se sådan en laban? Ja, de ser gode, de brune, de er lavet til os, ikke? Jo, de er lige lavet til jer. Ja. Okay, vi skal have tre af dem. Vi har også en smurt tebolle. Vi har prøvet Circle K nu, ikke? Og nu prøver vi lige Q8, og så ser vi altså, at der er den bedste. Hvorfor er det her bedre end Circle K? Hvorfor det her? Fordi vi er så meget bedre end Circle K, som nogensinde vi overhovedet kan være. Servicen er 10 gange bedre her. Du var lidt morgensur i den anden, der er god energi. Der er god energi på dig, det siger du. Lige præcis, det er godt alle sammen, når vi er her. Ja, det er fandme dejligt. Skal du have frisbee nuggets? Nej, skal vi have nuggets? Nuggets! Nu går jeg ind i parken og står vagt. God kamp. Og, det er ikke en kamp, det er en koncert. Hold den stiv. Er suspekt? Yes! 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 Og det er dag! Ikke noget med at gå ind og sutte den op for snap, vel? Jeg er blevet gode venner med Fanta, og de sendte mig dem her forleden af. Og de smager hjernedødt. Så nu får vi lige drengene til at prøve dem også. Se om de kan noget. Hvad nu? Skal du have snacks også, eller hvad? Nej, jeg har bare altid godt kunne tænke mig at være sponsoreret af Barbels, ikke? Skal du ikke være sponsoreret af Barbels? Jeg tror ikke, at Barbels de sponsorer nogle fede svin til mig. Ja, vi har lige sagt, at du skal i gang med at træne. Ja, det er faktisk rigtigt nok. Det er rigtigt nok. Jeg troede, der stod tilbud på Q8 kørekort. Det er sygt nok, du kan købe et kørekort på Q8. Det kan man ikke. Det har vi også snakket om, du skal have i dag. Skal jeg have det i dag? Skal vi tage ned og hente et kørekort til mig? Hvis du sidder derude og har en køreskole og vil sponsere et kørekort til mig, så skriv til mig. Did he seriously just squirty in a tank station? What the heck? Did he just squirty in a bowling alley?
Filmer vi? Hører, vi har fået en chili cheddar. Hvad er det, vi vil? Jo, det er bare... Skål, man. Anbefalet af Q8. Medvejer. Ja, hun har sammen en god energi. Ja, hun er så. Ja, en god pølse. Den er helt perfekt. Ja. Den er godt ræsket. Den er ikke så lækker. Det er lækkert. Jeg er blevet gode venner med Fanta. Skud til Fanta. Og Fanta reklame. Skål på den. Den er meget god. Ja, den er frisk. En lille nuggets. Ej, det er ikke helt dumt. God smag og sådan noget, men den mangler lidt den der crisp. Nu spiser vi lige det her færdigt, og så vender vi tilbage, når der sker noget spændende. Det er bare ren content dag med de her to boys her, og det er pissehyggeligt. Jeg nyder det virkelig. Vi har snakket en del om fremtidige YouTube-idéer. Daniel, han er jo personlig træner, så jeg har snakket lidt med ham om, at vi skal lave en YouTube-video, hvor han styrer, hvad jeg skal spise en hel dag, og vi træner sammen og sådan noget der. Smid lige den her video et like, hvis I godt kunne tænke jer at se det. Ja, okay. Det sker det, at jeg slår 7-Eleven ind på telefonen, og så viser den os herind til Hvidovre Hospital. Vi endte med lige at komme til at køre ind dernede, hvor ambulancen kører ind. Altså, vi sagde det ikke. Går ikke. Vi ledte jo egentlig efter en tankstation, men vi ville gerne have en 7-Eleven, og det må næsten gå som det samme, ikke? Jeg er ikke sikker på, at man kan tanke sin bil derinde, men vi tager det med. Jeg synes, at en 7-Eleven kategoriseres som en tankstation. I hvert fald i dag. Vi er lige nu i gang med at finde rundt hen på Hvidovre Hospital. Det er kæmpestort. Ja, vi skal det. Jeg tror ikke, han nælder mig ham der. Hvad? Jeg tror ikke, han nælder mig ham der. Ja, jeg tror, jeg skal have lidt med laks. Så det vi får her, jeg har taget sådan en lille dessert med noget ananas blåbær. Nordic Salmon Protein Kitchen. Den her chasper med Kai Chicken. Spinat og ost. Se hvad de kan. Har nogle kyllingeskud. Vi valgte ikke lige at filme rigtig inde i 7-Eleven, fordi det er lidt mærkeligt på et hospital, der render syge mennesker rundt, og folk i kørestol og sådan. Det var ikke så god stil. Nu er der god stemning igen over. Ja, ja. Den her. Den er altid god stemning. Der er god stemning. Det er faktisk gode her. Der er lidt feta i. Spinat i, det er jo en af mine favoritter. Ja, hun. Så prøver vi sgu lige et lille kyllingeskud her. Det er normalt, når man ser de der kyllingeskud ligge, så er de sådan helt tørre, for de er helt friske. De er også beskidte, ikke? Kylling. Hvad siger den personlige træner? Jamen, er det rigtige valg? Vi har 20 gram per 100 gram proteiner, og i dem der er fedt, 25 gram måske. Jeg tænker ikke på kalorier i dag. Nej. Heller ikke i dag. Vi skal prøve den her. Lidt edamamebønner, bulgur, laks. Der er også et dildsauce i. Skud til Cecilie Lind fra The Protein Kitchen her. Meget tør kyllingen, vil jeg sige. Men pastaen, den er sgu meget god. Jeg tror, i gamle dage, der havde det været, altså, der havde det her været en forfærdelig challenge. Ja, fuldstændig. Nu kan du få både morgenmad og frokost aften. Så vil vi få hotdogs, morgenmad og frokost aftensmad. Ja, det kan være, at vi lige skal ind og have en dessert til sidst. Okay, vi tager os en. Mums. Philip Barbara. Yes, man. Lot så sej. Det er god. Tak fordi I så med. Let's go. Hop ind og følg de her to boys, der er link i bio. Og så ses vi bare i min næste video. Adios.